Nu skal det handle lidt om rent vand. Det er jo en vigtig ting, ved vi, og specielt hvis du ligger og kører sydpå med din campingvogn, så taler man jo tit om, tør vi drikke vandet her, eller hvordan ser vandet ud, der er stået i campingvognens slanger og vandtank. Det er der en løsning på, og den kommer fra 3M. Og så har jeg næsten sagt det hele, Lars, eller kan du tilføje noget? Hvad er det her? Jeg kan nok lige tilføje lidt. 3M er igennem noget tid blevet forespurgt på omkring problemstillinger omkring vandbehandling i campingvogne. Vi har simpelthen fået forespørgsler fra kunder, der har sagt, at de har forskellige problemer med drikkevand, om vi kunne komme op med en løsning. Det har vi gjort. De her produkter blev lanceret sidste år. Der er 2 typer produkter, 2 filtre, som du kan se. Det kører på samme hoved, så samme cartridge går på begge hoveder. Vi fandt hurtigt ud af, at hvis vi skulle få succes med de her produkter, så var der 4 hovedkrav, der skulle opfyldes. 1. Vandet skulle løse de tekniske problemer, som man har ude i marken. Det er dårlig smag, det smager plastik, smager metal, okker, klor, etc. Og det andet problem kan være, at vandet ikke er bakterielt rent. Det vil sige, at der kan være bakterier, parasitter, etc. i. Typisk, man går ud og køber flaskevand i stedet. Det var det ene krav. Det andet krav var, at det skulle være nemt at installere. Det nødte ikke noget, at man skulle have en ingeniør med sig, når man skulle installere det her. 3. Det skulle være simpelt at servicere. Det vil sige, når man skal skifte filter, man skal vedligeholde det, etc. Det skulle have for Danmark. Det er meget nemt. Og det 4. krav var, at det skulle komme ud med en pris, der var nogenlunde fornuftig. Så man fik lyst til at bruge det. Ja, altså vi kunne godt have lavet et system, som måske koste 4.000 kroner. Jeg tvivler på, ret mange vil betale så mange penge for et vandbehandlingsanlæg. Jeg vil gerne lige have dig ind i samtalen her, Jesper, som campingforhandler, kan man sige. Hvad tror du, campisterne siger til sådan et vandfilter her? Jamen, jeg tror, de vil tage det meget positivt. Også i det lys af, at vi har mange forespørgsler i butikken på, hvordan man kan løse problemet med plastiksmag og ting og sager fra vandbeholderen. Og vi har flere, der kommer ind, som så siger, jamen altså, vi har altid en vandbeholder stående til drikkevand, fordi vi skal i hvert fald ikke have det igennem systemet. Vi vil kun vaske fingre eller givetvis tage bad i det. Og det ser jeg en unik mulighed for at løse det problem via de filter her. Prøv lige at fortælle mig, Lars, altså hvordan fungerer det? Selve toppen bliver monteret i campingvognen, og det er vandslangeren, som går ind og ud der. Det her er et samlet installationssæt. Det vil sige, det er det, man køber første gang, man skal installere det her system. Der er et hoved, der er nogle fittings, der er det, der hedder en bypass plug, og så er der en cartridge. Og man kan sige, at den her vil jo typisk sidde, så kamera kan se den, sådan her skruet ind på væggen. Det vil den gøre. Den må også gerne monteres vandret. Okay. Og så kommer vandet ind i den ene, løber ned i den og ud på den anden side. Så simpelt er det. Det man gør, monterer hovedet, skruer cartridge på, og så vi kører. Her til allersidst sådan cirka i rundetal. Hvor ender jeg henne ved sådan et sæt, et lille filter, og så hanen, der følger med? Det vil ligge prismæssigt et sted mellem 1.000 og 1.500 kroner, alt efter hvad for system man vælger. Som en førstegangs- og engangsinvestering. Den løbende pris for at have et vandbehandlingsanlæg vil ligge et sted mellem 400 og 600 kroner for en hel sæson. Og det synes vi, det er ikke mange penge at give for at have den sikkerhed, at det vand, der kommer ud af hanen, det kan du altså drikke.